demonstrativt stiller sig op og afbrænder Koranen på den måde, som vi dagligt har set det i den senere tid, så er det en grundlæggende, forhånende og også usympatisk handling. Som PET også har oplyst, så har den seneste tids koranafbrændinger haft betydning for det aktuelle trusselsbillede, og terrortruslen mod Danmark er skærpet. حرام. لم نتحمل إلى الصبح وقد دخلناها فجرا. الحمد لله رب العالمين قد حرقنا السفارة السويدية.